Hej alle sammen, velkommen til den her video. Vi spiller Escape Creep Bob Oppy. Jeg tror, vi bliver holdt fanget af Creep Bob. Det er ham her, der er på skærmen. Han har meget store fortænder, og så har han et meget firkantet hoved også. Jeg er bare spændt på at se, hvad der kommer til at møde os. Vi trykker play. Vi trykker play. Nej, prøv at se ham. Prøv at se ham. Han er her. Creep Bob. Uha. Han vil lave os til burger nu. Nej. Tror du, vi skal gå og hive bukserne af ham? Det er Svampebob, der sidder til juice. Nej, det er sindssygt hus, ham. Svampebob her. Og ja, prøv at se en fiskekrog. Hvad kan man fange med den? Nej, vi bliver spist af sneglen. Åh, hvordan kan en snegl spise en dåse? Og sådan en hundelegetøj der. Han har spist lidt af hver, den snegl her. Det er hans hjerte, det der, du. Tænk en gang, man anede ikke, at en snegl havde sådan et stort hjerte, hva'? Nej, nu kommer vi ud med pøllen her, tror jeg. Jamen. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Du kan også finde dit helt eget Sanneville Family Merch ved at trykke på det øverste link i videobeskrivelsen. Den er oppe. Den er oppe, ja. Du må ikke røre, du må ikke røre vandet. Det ved jeg godt. Okay. Hallo? Du rørte vandet. Nej, jeg blev skubbet. Og den der pil. Kan man blive skubbet? Jeg ved ikke. Nå? Det kan også godt være, at jeg bare gik ind i. Det kan også være. Nej! Nå, jeg venter på dig herovre. Vi skal... Bare kigge hele tiden. Nå. Jeg kom til at gå ud. Nå, jeg bliver her. Nej, prøv at se ham. Prøv at se ham. Han er her. Creep Bob. Han er størst til burger. Han vil lave os til burger nu. Nej. Hej, Sofia. Nå, pas på, du ikke bliver lavet til bøffer her. Hvad? Okay, vi skal hoppe på bøfferne selvfølgelig, for ellers får vi varme fødder. Jeg troede, det var bøffen, der var varm. Ja, men det er det ikke. Det er pladen, der er varm. Ej, prøv at se den der grønne bukke. Ej, hvorfor døde jeg? Det er fordi, den der ramte den der plade, der har jeg holdt. Nå, ej, hvordan ved du, hvad for en han tager? Det er det, der er problemet. Det er det, der er problemet. Så hvad skal der igennem? Vi klarede den. Hvad for en er den rigtig? Ja, den har altså, jeg er ikke dum. Ja, okay. Jeg gør som dig. Den har også en anden farve. Vi skal hoppe prøv at se ham her. Vi skal hoppe på boblerne, ja. Skal vi så? Upsi. Skal vi ned, eller hvad skal vi? Skal vi herover? Ja. Du skal hoppe fra boble til boble, og så skal du over på det andet bord. Det er jo svært. Det er jo svært. Ja. Sådan der. Hvor vil jeg døde? Jeg er nødt lige. Jeg venter på dig. Hvor er du henne? Jeg er du derovre, ja? Yes! Godt, Sofia! Selvfølgelig dør jeg først. Jeg venter på dig her. Yes! Så skal vi op på tomaten her. Eller sådan her. Og op her. Ja! Arrogant! Pas på, at du ikke bliver skåret i... Du er tæt på. Bliver du skåret over? Ja. Jeg var tæt på. Yes, så skal vi herned. Venter du? Jeg venter. Ja. Hvad skal vi her? Vi skal selvfølgelig ned på burgeren her. Ej. Hvad sker der, mand? Jeg kan hoppe helt vildt højt. Sofia, det er ligesom, der er noget galt med tyngdekraften her. Ej, der er nogen, der... Det er fordi, vi er så små. Prøv at se, der er spil... Jeg tror ikke, du dør på den der. Nej. Jeg tænkte, den var dårlig. Nej, den var blevet mukket. Ja, det var det. Der er alligevel også lidt mukket på de andre, så... Så døde du? Ja. Jeg ramte umiddelbart jorden, som jeg ikke synes, jeg gjorde. Nå, altså. Hvad skal vi her så? Tror du, vi skal gå og hive bukserne af ham? Det kan da godt være, det er det, vi skal. Så du ved henne. Ja, du har ret. Tæt på. Hvad så? Må vi gå på gulvet her nu, eller hvad? Ja, jeg tror, vi skal kravle op ad de der. Nej, vi skal bare gå ind. vi skal bare gå ind. Det var godt, jeg gik ud på gulvet. Vi skal finde en nøgle. Godt, en nøgle, ja. Kig i kisten, altså. Find nøglen, ja. Jeg har fundet op. Det var så nemt. Altså. Dernede, ja. Wow. Du har ret. F. Sådan der. Så skal vi hoppe igennem. Er det det, der mener? Nej, okay, det skulle så, vi skal bare vente på, at den åbner. Bum. Jeg skal ikke hoppe igennem. Skal jeg ikke hoppe igennem? Nej, jeg skal da ikke hoppe igennem. Det vil være dumt. Money! Money! Money, money! Money. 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 Nej. Money. Sofia, jeg sidder fast nu. Hold da op, der er mange penge her, hva'? Ja, det var da helt sindssygt. Det var da helt sindssygt. Det var lige før, jeg fandt det. Var det det? Ja! Vi klarer den. Okay. Lol. Nå, hvad skal vi så? Skal vi den ene eller den anden? Vi skal løbe. Det går stærkt. Det går stærkt. Ikke ramme kejlerne, det er klart. Det er svært at svinge, er det? Nej. Nå, okay. Men nu bliver det svært, for der er søm på vejen.
Åh, det går stærkt. Pas på. Jo, det kan man. Nå, det kan man også. Okay. Hvad sker der her? Hvad sker der her? Wow. Hvis du bliver væk fra jer, så kommer svampebobber æder os. Jo, selvfølgelig. Oh. Skal vi ind i huset? Det skal vi nok. Ej, selvfølgelig blev ramt af Kyle. Oh, det var fordi, han løb bag os. Nå, han løb efter os. Jeg venter på dig. Ja, så. Hvis det er svampebob her, så er det sindssygt hus. Nej, det er sindssygt hus, som svampebob her. Åh ja, prøv at se en fiskekrog. Hvad kan man fange med den? Hold op. Jeg tror, det er en hej. Det er en hej, ja. Eller en val, hedder det. Ja. Åh, vi skal over trykke på knappen herovre. Oh my god. Over trykke på knappen. Åh, yep. Jeg tager på, jeg så åbner døren. Så åbner døren herovre. Du kan godt lige have sagt, at den åbner for os begge, ikke? For jeg ved godt, du kunne... Gjorde den det? Åbner jeg for dig? Ja, far. Ja. Far, du... Man må gerne gå ind i stenene, så vi kunne bare få gået udenom. Ej, er det virkelig rigtigt? Nå, hvad står der? Vi skal op... Åh, prøv at se sneglen. Hans kæledyr er helt trist. Skal vi... Oh. Hallo, hvad skal vi her? Hvad står der? Shh. Don't wake up Gary. Vi skal nok bruge den her mikrofon her. Han er jo vågen. Hov. Ej, vi er inde i munden på ham. Ej, vi bliver spist af sneglen. Nej, det er alger. Nå ja, han har spist noget mærkeligt. Ew, klar. Ew, man. Åh, hvordan kan en snegl spise en dåse? Jeg vil også og sådan en hundelegetøj der. Den er jo mindre end en snegl. Ja. Nej, jeg ved ikke. Den er større, ikke? Ja, den er større end en snegl. Ew, prøv at kigge op. Kig op. Snail bites. Hvor skal jeg kigge op henne? Jeg har bare glemt det, altså, hvad skal vi have på de der? Hvordan kan vi det, vi kan ikke engang lade lave? Nej, det kunne vi ikke. Nå, vi skal bare lade være med at røre dem. Røre hvad? Vi må ikke røre dem. Nå. Flaskerne, vi må ikke røre dem. Nå, du må ikke røre flaskerne. Okay, jeg gjorde det omvendt. Ja. Eller dåserne. Jeg troede også, at der var dåser, vi skulle. Jeg troede, det var omvendt, ja. Nå, jeg venter på dig herovre. Der er en fiskekrog, jeg vidste ikke, at jeg havde to. Oh. De der alger er altså ikke så gode for ham. Kan du ikke se, at de er sådan helt giftige? Jo, og de bevæger sig. Ja, det er derfor, de er giftige. Ja, de er mega giftige. Hold da, jeg vidste ikke, at han havde spist bogpapir. Han har spist lidt af hvert, den snegl her. Er vi oppe i hans hjerne? Ja, det er hans hjerte, det der, du. Jeg troede, det var hans hjerne, ja. Sagde jeg. Ja. Er det bare det ikke? Nej, det er hans hjerte. Hvis jeg falder ned, når vi er oppe i tømme, ikke? Så bliver jeg stjort. Ja, det gør jeg også. Hvad gør vi her? Far, jeg falder ned. Jeg kan ikke flytte det. Nå for søren. Jeg står og venter på checkpointet her. Tænk en gang. Man anede ikke, at en snegl havde sådan et stort hjerte, var? Nej, faktisk ikke. Det var lidt sådan større end hans krop. Det var lige før, du røg ned derovre. Ja, det ved jeg godt. Yep. Nu er jeg så tror jeg... Nå, jeg tror, jeg skal op på alle. Det skulle jeg ikke. Joho! Vent lige på mig. Jeg venter på dig. Nej. Nu kommer vi ud med pøllen her, tror jeg. Jo, klamt. Sneglepøllen. Hvorfor kører du så hurtigt? Jeg kører sådan lidt. Ja, mand. Det går stærkt. Prøv at se på mig. Jeg kører ja. Langsomt. Så prøver jeg lige ud af numsen på sneglen. Er det hans nummi der? Ja. Nej, Sofia. Hvad? Jeg tror simpelthen, at vi er færdige nu. Jeg tror, vi kommer igennem. Nej, vi er. Er vi ikke? Nu har vi klaret den. Ej, se en flot frisør, jeg har fået. Nu har vi klaret den. Hva? Nu har vi klaret den. Gå ind der. Se. Skal jeg gå ind her? Nu har vi klaret. Nu har vi klaret den. Prøv at se, du tager lige et ansigt, hvis du går ind i den. Ja. Ja. Det kan vi. Hvordan sidder jeg? Jeg kan lige se det på din. Det er den, jeg har. Hvor er du? Nej, du har ikke noget ansigt, Sofia. Jo, jeg har. Må se. Du har ikke noget ansigt. Nå, nej, jeg glemte, at jeg havde ansigt. Ja. Det har du altså ikke, du. Paint yourself. Ej, Sofia. Jeg vil være helt sød. Jeg ligner en noob nu. Var det ikke også det, du ønskede at være? Nej. Ja, du kan være grøn, så det ligner, du er sådan helt Nå ja. Jeg skal kaste op, Jobia. Nej, du har fået et nyt ansigt. Du gik ind i mig. Det er derfor, du fik et nyt ansigt. Nej, så gav du mig det. Prøv at se. Hej, far. Prøv at gå ind i mig. Ej, du er helt blå. Prøv at kigge på din ansigt. Ja, nej, ja. Nå, jeg tog jo dit før. Ja. Try on. Jeg skal have sådan en her. Nej, jeg blev skældet. Men det koster penge, du ville gøre det. Nej, jeg prøver den bare. Nej, det er et nyt grafikkort med en RAM-blok her. Og hvad har vi her? Far, hvordan tror du? En processor der. Du trykker hernede på try on. Ja, sådan. Ja. Flot, mand. Ej, du kan få sådan en Hello Kitty-grafikkort her. Den har jeg taget. Nu kan du se mit ansigt. Kan det? Ja, det kan jeg da også. Nej. Sofia. Yes, yes. Hvad er det herovre? Nej, en play-button. En Sofia, se nu, hvad jeg kan. Og nu er jeg ude af... Jeg er ude af verden her. Skal vi sige hej? Tak fordi I så med. Jeg håber, I synes, det var en sjov video. Husk at like, og husk at abonnere på kanalen, hvis du kunne lide videoen. Og skriv gerne ned i kommentaren, hvis du har et spil, du synes, vi skal spille. Men tak fordi I så med. Hej hej! Hej hej!